påvirker? Hvordan vil det påvirke? Kan I mærke fans, der er også? Ja, det kan man da. Det er jo derfor, der også er tit, at svært at spille udbanen på hjemmebane. Det er jo fordi, at det betyder meget, at når man kører bolden rundt, når man scorer mål, så er det sammen med nogen, der har nogle mål, der ikke buer. Men på den anden side kan det også have den modsatte effekt, hvis man spiller dårligt på hjemmebane. Så har nordjyder nogle gange en tendens til at pive folk ud, selvom man er eget målhold. Det er selvfølgelig ikke rart, så bliver det lige pludselig modsatte effekt, så frygter man det problem. Hvad er grunden til, at du spiller i OB? Hvad er det godt og dårligt til at spille? Jamen, så er du ikke altid selv med lov til at bestemme, hvor du skal spille. Fordi at spillere bliver handlet ligesom alt muligt andet. Alt efter, hvor der er mulighed for job, eller hvem der betaler hvad, og nogen kan jo ikke selv gøre det. Så der er ikke alle spillere her, som selv har bestemt, at de spiller i OB. Det kan være, at der er nogen, der har sagt klubben og sagt sådan og sådan og sådan og sådan, og derfor skal du spille i OB. Men det er de færreste, der har det. Jeg har svært at spille i OB, fordi da jeg tog til OB for 7-8 år siden, der havde jeg nogle kriterier, hvor jeg ville have en topklub i Danmark. Jeg ville have til at give de unge chancen. Jeg ville have et sted, hvor der var nogle ting uden for folden, jeg kunne fodbold, jeg kunne tage mig til, og derfor også omkring Aalborg. Så det var de kriterier, jeg valgte åbne på. Hvor meget tid bruger du på træning? Både træning i klubben og Jamen i dag, vi tager en dag som dag, der var vi halv 8 og så var vi færdige kl. 9, og så var vi her kl. 12 til spise, så var vi færdige ved 4 timer. Men ellers er det fra 9 til 1 eller fra 9 til 5. Vi bruger hver dag, og så har vi en fri dag. Og så bruger vi selvfølgelig, når vi skal til kampe, hvis vi skal udbaner, så tager vi nogle dagen før. Og så var der også en dag, så det er sådan 2 dage, og hvis det er Jylland, så kører vi samme dag og bruger en hel dag på det. Yes. På en skala fra 1 til 10, hvor ligger jeres sammenhold så? Både på banen og uden? Ja, vi har det godt i OB. Skala fra 1 til 10, det ligger i 9-10 stykker 8. Altså, vi har det godt. Vi har det rigtig godt. Det kan vi også høre for de spillere, der forsøger for OB, der kommer til. At vi har det rigtig godt sammen, og det er et godt socialt sted. Det er en god kultur, der bor videre. Yes. Hvilke regler er de sværeste at forstå som spillere eller som normalt? Tænker du? Regler? Ja, offside-regler. Er der nogle regler? Nej, der er ikke noget, der er svært at forstå. Nej. Hvis du skulle vælge en klub helt til hele verden, som du spiller på, hvad skulle det så være? Det er United. Det er hvorfor? Det er bare min klub, det er den side. Okay. Hvilke punkter er dansk fodbold sammenlignet med de andre lande? Er noget, vi er bagefter, eller så? Hvilke punkter? Nej, men det kan man ikke sige spilstidsmæssigt, men den talentudvikling, man har forsøgt de sidste 5-6 år i Danmark, hvor man også taget lidt fra skolen, det har man jo gjort de sidste 20-30 år i udlandet. Det vil sige, at hvis du er en spiller, så træner du 2 gange om dagen, hver dag, for du er 9 uger gange. Det vil sige, at du får bedre fodboldspillere derude, og det er det, vi halter efter, og stadig halter efter. Det er noget, vi prøver at at komme på niveau med udlandet. Okay. Hvad er OB's største udfordring i fremtiden? At blive ved med at kunne holde sammen på den her mix af rutinerede og unge spillere, blive ved med at udvikle spillere, og så holde sig i universitetsskolen. Hvad er klubbens største udfordring? Altså, hvad er det rigtigt for dig? Det var sådan lidt. Godt, dreng.